Sådan der. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 9000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Hvordan gik det? I ser trætte ud. Jeg er måske til et nyt hold i morgen. Mener du det? Bare kom med et større kravlestativ med vores stiger. Ja. Og vi kan lege til fat. Eller gemmeleje. Ja. Eller dåseskjul. Ja. Har du nogensinde drømt om at være en superhelt? Hvis jeg kunne, så ville jeg være. TV2 har vi masser af sjov og vilde for børn i julen. Ja. Nu får lidt mere med. På egen film. Julefilm præsenteres